Stine Jørgensen, to sejre, to kampe af slutspillet. Hvad er det, I har fået bevist? Men vi er et godt hold, selvom at det var dyrt for os at miste med det, så synes jeg, vi har spillet fint. Jeg synes stadigvæk, at i dag synes jeg, vi lykkes godt med, at vi har en højre hånd og en højre bak, men der er stadigvæk et arbejde foran os i forhold til at finde nogle løsninger, som vi ikke bliver lukket ned for tidligt. Der selv personligt, hvad tager du med hjem fra den her kamp med den flotte præstation, du leverer? Ja, to rigtig gode point. Det var en fornøjelse at spille herinde i dag. Og jeg synes egentlig, at vi blev ved med at holde præstationen og køre dem over på ressourcerne. Så flot disciplineret kamp. Tillykke med sejren. Se håndbold på TV2 Sport og sport.tv2.dk.